Jeg nåede en grænse i sommer i specialisterne, hvor jeg tænkte, nu er det ikke sjovt mere. Der er nu simpelthen for meget arbejde og for lidt familie. Så der synes jeg, at jeg var tæt på, at i virkeligheden, at hvis jeg ikke gjorde noget, ville det krakelere. Når jeg sådan kigger tilbage på den periode, så var jeg ikke specielt stolt over min egen præstation på forældrefronten. Og jeg har brugt meget energi på at hente noget af det tilbage, som jeg egentlig mistede i tæthed med mine børn. Og jeg tror egentlig, det er sådan en helt generel ting, som når ting går godt, når karrieren kører, og man kan se ting lykkes, så på et eller andet tidspunkt, så bliver man sådan lidt tonedøv, altså så bliver man lidt blind for de mennesker, der er tættest på en. Kan man begge ting, tror du? Tror du ikke, man tit vælger, altså, hvad er det, man fokuserer på lige nu? Ja. Og man kan bare ikke alle ting. Ja. Det er jo bare det, det tror jeg, du har ret i. Det er bare det, at man kan ligesom ikke parkere børnene i en periode, og så bare hive dem frem igen, når man synes, man har tid og lyst igen. Og det er et evigt tilbagevendende dilemma, som alle folk, som har en karriere og nogle ambitioner, har. Og især, altså jeg synes, det er ganske problematisk, at der er rigtig mange familier i dag, hvor både moren og faren har en fantastisk karriere. Og hvor jeg bare kan se, at på en eller anden måde, så glemmer de altså bare, de glemmer nærheden, og de tror, de kan købe sig fra den. Eller købe sig til den ved at have en au pair og tage på nogle fede ferie med deres børn og så videre. Og jeg skal ikke dømme nogen, men jeg synes, jeg var selv på vej ud af den der tangent, og havde nærmest kvalme over mig selv til sidst. Og inden jeg zoomede om, så sad jeg jo pludselig med et job som IT-rådgiver, og så en formandspost. Og jeg har jo så fungeret i en måned i den rolle, og har allerede sagt til både ministeriet og til min chef, Henrik, at det her holder ikke. Jeg skal ikke ud af den der sliske igen. Så nu går jeg ned i arbejdstid i Sangenberg Company. Fordi jeg vil simpelthen ikke. Det er mine børn for små til. Og jeg synes simpelthen, det er så kedeligt. Altså, jeg nyder enormt meget at være sammen med mine børn. Jeg elsker fredag eftermiddag, så hopper vi op i... Jeg sover i stuen. Der er sådan en kæmpe seng i stuen. Og så op i sengen der, og så pizza og Disney-show og X-Factor og nattøj og alt sådan noget. Og det er i virkeligheden der, jeg har det allerbedst. Meget af tiden i hvert fald. Og så min computer. Sådan lige inden for rækkevidde. Og jeg kan simpelthen tilbringe et døgn i sengen, bare har computeren i nærheden. Med bunker af børn omkring mig. Og det havde jeg bare ikke lyst til at skulle misse igen. Og jeg kommer i tanker om det hver gang. Nu er jeg på den her konference, hvor jeg er væk i 2 dage, og jeg savner mine børn. Og det giver ikke mening for mig. Jeg skal ikke særlig meget sådan noget ud, fordi det giver ikke mening for mig. Og jeg vil simpelthen ikke, hvad skal man sige, hvad hedder sådan noget, forføres til at komme væk fra dem igen. Og det er sådan lidt, man bliver lidt forført, når man lykkes godt.